Nu skal du møde en 31-årig landmand, der allerede nu skylder over 50 millioner kroner. Han vil gøre alt for ikke at ende som en af de 500 landmænd, der i løbet af det kommende år vil bukke under for krisen og dreje nøglen om. Men han vil kæmpe til det sidste. Jakob, vi skal prøve at se her, hvilke konsekvenser det kan have, og hvilke problemer du arbejder med til daglig. Det er mig. Gavl, det er den gavl, det er. Det er 42 år siden. Det er mit barndomshjem. Jakob Valø Hansen har landmandsblod. Min far har, og min farfar har, og hans forældre har, og hans bedsteforældre har, så det er jo mange generationer tilbage. Før i tiden var jeg ansat hos min far, men i dag har vi lavet om, sådan så han er ansat hos mig i stedet for. Selvom det ikke er for nemt, så føler jeg, at det nok skal gå. Det kan være svært at acceptere skriften på muren. Den samlede værdi, den aktuelle værdi i dag, den er 37 millioner. Og gælden er 52 millioner. Så vi er insolvent med 15 millioner. Goddag, Hansen. Det er jo en fantastisk tillid at have fået. Forældre og bedsteforældre, synes jeg, at man får lov at overtage det. Og omvendt er det jo også, lægger det et lille pres på en. Den 33-årige landmand driver 3 gårde, og selv den 89-årige farfar er på lønningslisten. Jeg ved, at det er så vigtigt for ham, at han står op hver dag og har noget at gå ud og kigge til grisene. Hvis han fik at vide, at han ikke skulle det, så går han i stå. Og så går det ned ad bakken. Jeg elsker at have med dyrene at gøre. Jeg elsker at være i marken. Landbruget i det hele taget, det er sgu vidunderligt. En af de største omkostninger, det er helt sikkert, at man ikke har så meget tid med sine børn, som man ellers ville. Som jeg gerne ville have. For få måneder siden flyttede Jakob Valø Hansens hustru og 2 små piger fra gården. Jeg håber med tiden, at jeg lige kan få lidt mere tid til mine unger. Men det er stadigvæk den drøm, jeg har, det er det her. Jeg havde fortsat stadigvæk, selvom jeg ikke havde haft familie, og det ikke havde været generationsskifte, så havde jeg nok stadigvæk været her.